Ud af den borgerkrig blev der skabt plads til, at en terrorgruppe, som nogen kalder for islamisk stat, men de er ikke nogen stat, så bryder ikke om det navn, derfor bruger det internationale betegnelse, nemlig ISIL, at de fik plads, og pludselig begyndes Assad og ISIL begge to at være trusler mod vores fremtid. Det grønne heroppe, det er den selvstyrende republik, eller selvstyrende del af Irak, der hedder Kurdistan, altså kurdernes egen selvstyre. Der kan I se, der er ISIL også ganske tæt på. Så er der et område hernede, som er den irakiske hær, der styrer. Det er blevet mindre og mindre. Vi skal prøve at lægge mærke til, hvor meget, eller rettere sagt, hvor lidt af Irak, at regeringen egentlig styrer, og hvor meget der ligger åbent hen, som områder, som enten styres af ISIL, eller slet ikke styres af nogen. Der er en sand forvirring af, hvem der egentlig slås mod hvem. Danmark er allieret med flere af de her. Vi er allieret med den irakiske regering, vi er allieret med kurderne, vi støtter og hjælper de kurdiske styrker, der ligger heroppe ved grænsen til Tyrkiet, og vi hjælper samtidig også den syriske opposition. Dem vi kæmper imod er primært ISIL her i Irak,